Hej. Må jeg ikke have lov til at snakke med jer to deroppe, ikke? Jeg har ikke tid. Det er åbent. Ha' en god dag. Du har sikkert set dem i gadebilledet. Hej. Må jeg ikke have lov til at snakke med jer to? Nej, tak. Vi skal til at have lidt spidsen. Det lyder godt. I må have en god dag, begge to. Du har måske endda forsøgt at undgå dem. Må jeg ikke have lov til at snakke med jer? Nej, tak. Okay. De såkaldte facere er folk, der arbejder på gaden i forsøget på at være nye medlemmer til organisationer. Og det er en opgave, de med glæde tager på sig. Det er helt vildt fedt, synes jeg, at kombinere det at arbejde, det at møde ind mandag morgen og vide, det er en lang arbejdsuge. Det er meget fedt, at det er kombineret med, at man også tjener et godt formål. Selvom det at tjene et godt formål er rart, får facerne mange afvisninger på en dag. Hej, må jeg snakke med dig et øjeblik? Hele jorden, du må have en god dag. Men det tager Malte med et smil. Det er sjældent, det kommer på. Jeg er god til at grine af det internt, især hvis folk er hårde, hvilket de kan være nogle gange. Og så er der masser af folk, som selvom de ikke har lyst til at snakke med mig, så siger, hey, fedt du står her, eller godt arbejde, og det giver jo så et løft, kan man sige. Men en rigtig facer giver aldrig op, og med ildhu og tålmodighed, når man langt. Og hver gang det sker, så er de nødt til at bygge hele deres levegrundlag op for bunden. Nu kommer vi så til det vigtige spørgsmål. Ja, om jeg vil være medlem af jer. Præcis. Har du lyst til at støtte det? I sidste ende betaler Maltes ihærdighed sig det også. Jo, men du vil gerne være med for 50'er? Det vil jeg godt. Det er fantastisk. Tak skal du have. Og på trods af, at dagene kan være lange og afvisningerne mange, er det et job, der giver gode erfaringer. Det der med at kunne være ud og vente, snakke med nye mennesker, skabe en eller anden form for bonding efter 2 sekunder, og kunne håndtere også modgang og negativitet med et stort fedt smil, det tror jeg er virkelig gavnligt i livet og erhvervslivet.